bag den røde bil! Jeg kan ikke se noget nu. Jeg prøver lige at få et sport eller andet. Kan I se den oppe i det gule hus? Negativt. Ja, rød bil er nede! Container herovre på højre side. Han er gået. Han er gået bagom. Der er stadigvæk folk i skoven. Til vinduet i rød container. Han er i sidste vindue til venstre. Han er i midterste vindue. Du ved ikke, hvor de er henne, vel? Jo. Jeg går lige ud af døren, bror. Andreas! Andreas! Ja. Har vi brændt? Hva? Har vi brændt? Ja, vi har brændt. Der er folk. Der er folk. Der er to bag startetårn.
Her. Så se kanten af gul hus. Op ad øverst eller hvad? Bare op ad gavlen. Ja. På væggen. Ja. Løb derpå, så lægger jeg derop. Så kommer jeg bag. Altså til venstre på røret derovre? Nej, du løber bare lige op til, hvad nu har kanten her oppe på toppen. Okay. Jeg løber med bagved dig, så bare så du ikke bliver forvirret. Det bliver det. Ja. Go! Stop.